Hej Magne, jeg vil gerne bevise sætning 1, hvilket så er vise, at a af x er differentiabel, og at store a mærke af x er lige med f af x, hvilket vil sige, at a er en stamfunktion til f. Hvilket så egentlig betyder, at funktionen for arealet af den her store kasse, vi ser lige her, differentierer den, og så vil det egentlig være det samme som funktionen til hvad der hedder vores graf. Jo. Men vi lader x være inden for intervallet mellem a og b, som er det her stykke her. Og så lader vi f være voksen i intervallet til højre for x, hvilket hvis vi flytter x0 op her, så skal funktionen simpelthen være voksne herefter. Og så antager vi, at h er større end 0. Vores sætning, vi egentlig ønsker at bevise, den ser sådan her ud. Altså a af x0 plus h minus a af x0 divideret med h, gående mod f af x0 for h gående mod 0. Det her, det forklarer jeg lige noget mere om lige med det samme. Som vi ser her, så det her stykke her, det er simpelthen a af x0. Og det stykke her, det er a af x0 plus h. Simpelthen. Og så kan vi jo egentlig sætte delta ind i stedet for i vores sætning. Det vi så har her, det er, at vi ser på de forskellige firkanter herovre, ikke? Og så kan vi skrive, vi skriver f af x0 gange h er mindre eller lige med delta a, som er mindre eller lige med f af x0 plus h gange h. Og det betyder egentlig bare, at hvis vi tager den nederste kasse her, at den er simpelthen mindre eller lige med den store grønne kasse her, så hvis vi ligesom følger det skrå med op her, så tager alt det her. Og den er så igen mindre eller lige med indeholdt den store kasse her. Men vi skriver det simpelthen lige op igen herovre. Så skriver vi her f af x0 gange h er mindre eller lige med delta til a, som er mindre eller lige med f af x0 plus h gange h. Super. Så vil vi gerne fjerne h'erne, fordi det gør det simpelthen nemmere at arbejde med. Og så siger vi her, divideret med h, divideret med h, og divideret med h. Og så lader vi lige h'erne gå ud med hinanden. Og så står der egentlig f af x0 større eller mindre eller lige med delta a divideret med h, som også er mindre eller lige med f af x0 plus h. Super. Så tager vi hver eneste led og lader det gå mod f af x0 for h gående mod 0. Og så siger vi f af x0 gående mod f af x0 gående mod h, eller nej, det hedder for h gående mod 0 selvfølgelig. For h gående mod 0. Så siger vi delta a gående mod f af x0 for jeg mangler lige den her. For h gående mod 0. Og den lange f af x0 plus h gående mod f af x0 og h gående mod 0. Og så har vi egentlig, at a mærke af x er lige med f af x. Så er vores bevis egentlig slut. Mange tak.